Og velkommen til Vibekes 5 minutter, også fra lille plet her på 7 uger, som snart skal flytte hjemmefra. Jeg har taget ham med, altså jeg har flere, der løber rundt om fødderne på mig her, men nu kom han lige med i fjernsynet, selvom han ryster lidt. Og det er fordi, at han er mega nuttet, og selvom at han tisser på mit gulv, det gør han faktisk, og bider i mine støvler, og hvad han nu ellers kunne finde på, så er jeg bare fuldstændig vild med ham. Og nu skal han flytte hjemmefra om en uge. Og jeg gør alt, hvad jeg kan, for at han får lært ikke at være bange for biler, og få spist sin mad og tisse på græsset. Og det er slags ting. Og grunden til, at jeg gør det, jeg viser jer lille plet her nu, det er fordi, at når vores børn er små, så elsker vi dem jo også bare ligegyldigt hvad. Også selvom, at de slår lidt ud efter en dame, vi mødte i Bilka, eller de slår dem i børnehaven, eller de slår måske mor og far. Ja, det er jo bare lille dansk, han er jo ikke så stor, han er bare lille en. Vend ned igen, billet. Jeg sætter ham lige ned. Så kan han gå ned og bide sin søster i stedet for. Men det er sådan, at de vokser over fra det. Det her nye hjem, som skal have plet om en uge, de værdsætter rigtig meget, at jeg har lært plet at tisse på græsset, og at jeg har lært ham at stoppe, når nogen siger af og sådan nogle ting. Og det er nøjagtigt det samme med vores børn. De vokser jo fra deres nuttighed på et tidspunkt. De vokser fra deres, at alle mennesker bare accepterer dem, fordi han er så lille. Han er så lille, det gør ikke noget, han siger, hvor er du fed til en mand, som er lidt stor i bussen, eller hvor har du mange rynker i ansigtet til damen. Han er jo lige lært at tale, det gør da ikke noget. Men det gør noget en dag, og derfor er vi nødt til aldrig at se igennem fingrene med det. Ikke på den måde, alt skal nævnes, alt skal skilles ud. Men det er omgivelsernes ansvar at lære de her børn. De her børn, som skal formå at begå sig, uden at forstå alle de usynlige regler. Som at holde til højre, når man skal forbi folk på cykelstien eller et andet sted. Alle de ting, vi andre mennesker, som er empati, vi lurer lynhurtigt, om det er sådan, man gør. Og vores børn med ADHD og autisme, de lurer det måske aldrig, hvis ikke der er nogen, der forklarer dem det. Og det er så de voksnes ansvar. Nu har jeg i mange år været pædagog, og jeg har i mange år været specialklasselærer, og jeg har i mange år været helt almindelig skolelærer. Og jeg er faktisk rigtig bekymret. Da jeg for 10 år siden var lærer i specialklasser, der var der skemalagt. Det var vigtigt, at vi lavede træning af sociale kompetencer. At vi lærte børnene at aflæse ansigtssignaler. Når man nu ikke havde empati, så når nogen ser sådan her ud, så er de ikke så glade længere. Når nogen knytter hænderne, så er det et tegn på vrede. At lære alle de her børn alle mulige tegn, så de kunne begå sig. Det var ikke nok, at vi lærte dem matematik. Vi måtte også lære dem at gå i Netto. For hvis man har angst for mennesker, og man ikke kan se alle de der ting, og man ikke kan spørge om hjælp, så kan du være mega dygtig til matematik hjemme på dit værelse og aldrig komme ud. Og dengang jeg var specialklasselærer, det er sådan 6 år siden, jeg holdt op med det, der lå det i vores schema flere timer om ugen træning af sociale kompetencer. Og nogle gange var det at gå i Netto, nogle gange var det at klæde om i et fitnesscenter, nogle gange var det alle mulige ting, som er vigtige resten af deres liv. Men nu er jeg jo stadigvæk skolelærer, og nu er det jo inklusionstider, og alle børn skal inkluderes. Og det vil sige, at som skolelærer har jeg måske et sted mellem 20 og 28 elever, hvor der måske sidder 2 eller 3 med autisme, eller ADHD, eller OCD, eller angst, eller noget andet. Jeg har ikke tid. Jeg har ingen chance for at nå at lave træning af sociale kompetencer. Men hvem skal så? Skal mor og far kunne overskue, hvad socialhistorie, tegneseriefortællinger og alt det andet er? Eller hvem skal? Jeg synes, det er et ansvar, vi skubber foran os. Et ansvar, politikerne skubber foran sig. Fordi det går jo meget godt i dag. I dag sparer vi en masse penge, fordi der var inklusion. Så pyt med, hvad der sker om 20 år, når der sidder en hel masse børn i mistrivsel med ADHD og autisme. Jeg lyder måske lidt kritisk nu, men jeg synes, det er så forfærdeligt, at vi sender mennesker ud af folkeskolen om nogle år, som faktisk har gået i skole sammen med andre mennesker i noget, der skulle være inklusion i 10 år af deres skolegang, 10 år af deres liv, og de stadigvæk ikke er trygge ved at gå i Netto. De stadigvæk ikke forstår, hvad det vil sige, når kammeraten står sådan her. Fordi når man har ADHD, arbejder du tit ikke med konsekvenser. Hvis ikke du mekanisk går ind og lærer, at når nogen knytter hænderne, så gør det ondt lige om lidt. Så er det ikke sikkert, at den lige fiser ind de første 50 slag eller 100. Og når du har autisme, og du ikke læser mimikken, så er det ikke sikkert andet, end at du kommer til at grine, når læreren står og ser rigtig sur ud, fordi du tror, det var en joke igen. Det er bare nogle vigtige, vigtige ting at få lært.
Og det er derfor, jeg har vist lille babyplet her på 7 uger. Fordi en dag er de ikke bare nuttede. En dag er de voksne hunde slash mennesker, som skal ud og begå sig. Og det er vores ansvar, mens de er små, at lære dem alt det, de skal lære. Og jeg har svært ved at se systemet tage højde for det, sådan som det fungerer lige nu. De steder, jeg kommer i hvert fald. Så undskyld, hvis det lyder lidt negativt. Det er bare min bekymring.